næste by. Og hvad? Vi har fået muligheden for Kolding. Okay, jeg er nødt til at lige totalt tjekke igennem, om det er et eller andet, jeg genkender det her. Okay. Lad os lige se her en gang. Okay. Altså... Okay, så der er den der store bygning der. Og så er der en vej her. Med den her flod her, der går igennem. Wait. Okay, det her sted, det kender jeg. Vent, hvad? Okay, så i virkeligheden, så lige her, der ligger der en Rema 1000. Her ligger der et lavkagehus. Og så heromme, så en kæmpe parkeringsplads. Og så hernede, der ligger byen. Og så er der en Føtex lige herinde. Lige herinde, det er en Føtex åbenbart. Ja, det her, det er Kolding. Jeg er 100% sikker på, at det her, det er Kolding. Jeps, jeg vidste det. Det var altså virkelig, virkelig sjovt at finde den by. Det var det, jeg håbede på. Altså, jeg håbede virkelig på, at vi skulle ind i Kolding. Og så gætter jeg det, heldigvis. Jeg fandt et eller andet, jeg kunne genkende. Hvor er det vigtigt.